Auto, du hast nicht 15 Liter verbraucht, hast du verbraucht nur 7 Liter, 6 Liter. Ja, ja, da muss der Preis steigen, das ist ja, das muss er So, wir ankommen zu was Hotel. Am Heumark. Nummer 5. Und wir haben Werte noch 400 Euro, oder? Vi kom til at give over 1250 kroner per dag for årene, vi tog 630 per næste. 630. Ja, 630. Jeg skal give 900. Ja. Ja. Men der er syge gæld. Nå ja, det er smukke, nej. Por ainda vem por outro lado.
Nicht so low. Nein, ich muss sagen, das ist wirklich. Denn der Ries, der aus dem Dorn. Wir machen ja, wir haben ja schon. 15. Ja, mein Gott, nur. Das ist mir deppert. Herr mich. Ohne Brille. Ja. 16. Schön. Nein, Licht. Licht. Vi har det med hygge. Ja, det har vi. Så er vi i Stadsparken. Og det er den anden dag, vi er her. Soloer. Stadigvæk i Stadsparken. Det er en borgmester der. Ja. Hvem var han? Borgmesteren. Nu er det borgmesteren han der, ja. Aha. Og det er kejserens residens.
100 kroner på. Ja, vi er inde og se på samme fugle. Ja. Indgang til Hofburg. Er hyppehesten? Ja. Ja. Rigtig sæt kom. Og så er det røget ud, det er baggrunden. Det er så audiensen. Kaiser Franz Josef.
Entschuldigen Sie. Det er Sankt Peterskirken, og vi er på Grabenne. Du må tage dem med nogle kilo at slage. Det er nok kigge. Så her, du gætter dem grinsing. Hvad er det der højre, ikke? Nej, jeg gætter det. Antillig grinsing. Hvad da? Hvad? Det må vi vente på ro, og der mener, at der er en pusser, du grinsing på. Ja. Der er pusser. Det værker. Ja. Så er vi på Belvedere. Så her er Monumentskomplekset her. Ja. På Belvedere. Det er som en flugt, ja. Så næste dag, så var det der. Nej, det var kun en dag. Ligesom vi gør til Bratislava. Det er så bagsiden af slaget. Næste dag, så var det alt lukket. Ja, det er selvfølgelig noget, vi kunne. Men de der tjekker, vi har lavet en udflugt for noget her. Det var 15 år siden, eller 20 år siden. Nej. Og du kunne godt som Østrig komme ind. Som turist, det kunne du godt. Og så kom jo rotterne, hva'? Med den, vi hedder. Så er vi
come to shoot soon tomorrow. Es gibt schon Arrangement, was du in der Nacht mit Agnes machen willst. Es Montag, og vi er ude på den sidste togstation. Og den hedder Kagran. Det gør vi,
Kom mig. Hvað sætti fingur í? Du har flyttet din hand lidt, mand. Saffelwasser.
Få en øl. En lille en? En lille en, ja. En gerne spiller en café. Ja. Lille mand. Altså, er den Das ist lieb. Zeig mir den Kern. Bitte. Also, sehr schön. Das dort, dieser Stein, der da rausschaut, ist noch ein alter Stein, den haben wir extra freilassen von der Stadtmauer. Weil, wie Sie ja wissen, war fast in Wien einmal ein ganz ein kleiner Ort. Ja. Zu Zeiten von Gammel. Gammelbümer. Ja. Ja? Also, sehr schön. So ist das, sehr wunderschön. Ja, wunderschön. Ist das gar nicht kalt? Wir haben eine Bodenheizung. Das hat so ein Ding. Aber die ist noch nicht in Betrieb. Das ist nicht kalt. Es ist nicht kalt, es ist im unteren Keller noch wärmer. Es ist genau umgekehrt. Im Sommer ist unten kühler als bei den oben. Ja. Und im Winter ist umgekehrt, ist warm, als wärmer als wir oben. Lightning's girl.
Это вот Сюкьяга. Det er så Rådhusparken og Rådhuset bagved. Det er så Rådhuset. Det giver vel ikke noget alligevel. Det er så mørke ud herovre. Ja, det er de også. Det er ikke sikker. Ja. Det er så Så har vi inden at skære vores eftermiddagskaffe. Nå, hvad med et krøjt i smag? Hun er så... Svendelsen skete op, ikke så meget til at lukke. Jep, så nok. Nu er... Hun skal stå her også nemmere med at sidde. Køtter det, Svendelsen. Og vandre vind, gæt og gæt og kan vinde. Nok nicht, aber da kan også have blåsen der vind. Ja, men vi er med sig i styrme, jeg har fået. Nå, sikker. Der er nogen, som er klokket dårlig. Det var nu lige at kæde med den. Ja, var også det. Så var det var så schön. Og så er ikke mere så ude af Det er det, eller?
Und die weiß ich immer, die Königskrone und die Kaiserkrone. Ah, kenn ich, ja. Dit is mijn. Deze Augustinus killer. Ja, deze verzuurt. Das ist eine historische Aufnahme. So hat früher ausgesehen. Vor dem Bombenangriff. Vor Bomben. Jetzt sind nur mehr einzelne Statuen. Wer ist denn noch der? Der Kühlebesser oder Fleschgestein. Der Hofburg. There's a more signs.
er vi på vej til Walters søster. Der vil komme ud i Mexico. Ja. Det er så Donau. Det er Kloster i Nøjborg. Og så skal vi videre til det næste bjerg. Så er vi op i Stefanskirkens tårn. It's better up there.
Devo dire a molti stanco a te se puoi. In der Offenbarung, die letzte Punkte